Og den filmer. Hvis du har en mor, der hedder Jytten, boller vi mandag, tirsdag, onsdag, måske. Hvis ikke vi er Johannes! Giv mig et kald på mit telebra. Sikke fest, vi har haft den i Holland. Jeg har en plade derhjemme med Joe Bolland, men du kan ikke høre den. Sikke fest, vi har haft den i Holland. Jeg har en plade derhjemme. Kommer en pige der. Jeg lader som om. Ej, vi har bare faktisk. Det er sådan helt stille med det. Ja, den filmer. Jeg ved, den der ligger sådan håndtag. Ja, man kan ikke se det. Man kan ikke se det. Man kan ikke se det. Sådan Nu kan der. man se det. Nej, man kan. Go. Den filmer. Kamera kører. Tæt op. Og go. Nej, det var ikke. Og Benji, lad være med at give ham sådan en der bøssepøf der. Prøv at også sådan en ved. Hvad laver du med? Okay, please. Det var okay. Og Alex, vær lidt fræk med den der åben der, sådan at du ligger der. Ikke? Okay. Prøv at finde mange mennesker her. Kommer til at tage fucking lang tid, så skal vi gøre sådan her. Altså, grin lige færdig, ikke også? Ej. Prøv at det er fucking, vi gør sgu da det her frivilligt for dig, mand. Prøv at du skal da ikke ligge der og grine, mand. Hallo, alt. Nå, okay. Klar. Og go. De var lige ved at have den. Jeg har fucking havn. Men jeg levede det fedeste liv. Sorry. Okay, go. Hallo, drenge! Og go. Ej, det er bare... Jo, ja, det er bare der. Hvad skal vi så? Hej Lars. Du er simpelthen penis, Lars. Ja, se penisen. Kom med det. Ja, du ved godt, det optager, ikke? Så sidder der en computer og tænker. Syg. Og den filmer. For helvede! Ja, det går ikke, det der. Ja, go. Ej, Frederik, hvad er det? Fuck dem alle sammen, jeg perker på livet, ho. Jeg banger dem op. Oh no. Benji, du laver ikke særlig højt. Nia, jeg tror du går i det forkerte tøj. Du er en lidt svært pisser. Om lidt slikker du filmmandens lopper. Jeg smadrer dig med nisser. Go, go. Jeg kunne bare ikke se noget til mig. Vi skal lige stille, om vi kører spejl. Go. Ej, nu må du ikke kræfte dig, mand. Nej, det er virkelig stort. Kan vi gøre det? Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Kan vi lade være? Jeg vil lidt der. Du tager ikke fandme. Jeg vil lave det der. Vi har filmet ind. Jo, fuck jer alle sammen, jeg perker for livet. Nakker med kniven. Nu må du holde din kæft, lille Benja. Jeg tager de sorte røvspakker tilbage til Kenya. Nu er du stopper det der, okay? Jeg håber, du fik det. Jeg skal bare ind. Ja, hej. Jeg kunne godt tænke mig 2 sorte. De skal være store. 10 minutter. Også en til ham. Jeg vil gerne have en uden hår på hovedet. Skattet. Og Benji, du går.
Vent der rundt. Jeg har måske prøvet. Også der. Hvad har du at byde på? Der har vi hernede. Okay, det er fint, det er fint, det er fint. Er det for meget? Hvad er det? Kamera kører. Og værsgo. Men jeg havde det fedeste liv. Jeg havde... Ej. Ja, perfekt, perfekt. Min mormor bor lige derinde i det hvide hus der. Det hvide hus til højre, der bor min mormor for. Man kan ikke se mig, vel? Nej, godt, go. Skal jeg en pistol eller sådan noget? Nej, overhovedet ikke. Okay, jeg er lige kommet ud så. Sid blæret. Ja. Fuck! Fuck, man! Nej, det er også... Den larm der. Kom nu, Johannes! Ja, for helvede af at snakke. Fuck, mand. Jeg gider sgu da ikke være længere mere. Ej, vi har bare